Membersite til Membercare. Her er en forening på jagt efter et medlemssystem, der kan håndtere deres medlemmer på en fornuftig måde. Foreningen vil gerne integrere deres kommende medlemssystem til deres hjemmeside. Sekretariatet ønsker, at de oplysninger, medlemmerne selv indtaster på hjemmesiden, automatisk bliver opdateret i deres nye medlemssystem. Men foreningen finder hurtigt ud af, at det er en større opgave at integrere et medlemssystem direkte til deres hjemmeside. Webleverandøren og medlemssystemleverandøren skal bruge en del tid på at tilpasse deres services, når der skal sendes data mellem de to systemer. Det koster mange penge i konsulenttimer, og hele manøvren skal gentages, hvis foreningen på et tidspunkt vil have en ny hjemmeside. Men der findes en løsning. Foreningen vælger Membercare. Membercare kan integreres med et membersite, der giver medlemmerne flere selvbetjeningsmuligheder. Samtidig bliver de ansatte fri for en række tidskrævende opgaver. Informationer fra foreningens hjemmeside bliver sendt til medlemssystemet via et membersite. Membersitets funktioner bliver skræddersyet til at understøtte foreningens behov. Membersitet får farver og logoer, der ligner designet på foreningens hjemmeside. Informationerne bliver sendt direkte til Membercare og gemmes de rette steder, uden at de ansatte nødvendigvis behøver at gøre noget. De ansatte kan også bruge membersitet til selv at foretage ændringer. Membersitet bliver via Membercare integreret til foreningens økonomisystem, så medlemmerne nemt kan lave betalinger over nettet. Bliv klogere på medlemssystemet Membercare og integrationen til Membersite på www.groupcare.com.